Jeg har valgt EUX Eventkoordinator, da jeg godt kan lide at koble praksis med teori og dertil få skabt erfaring. Derudover så giver den gymnasielle del mig så også et højere niveau. Jamen, jeg tænder på at få samlet hele det her puslespil, som det nu engang er, og få det til at gå op i en højere enhed. Nogle af mine arbejdsdage de går med, at jeg sidder foran computeren med min Excel-ark og planlægger og koordinerer, og andre dage de går så på gulvet, hvor jeg er ude at eksekvere og få det hele til at netop gå op i den højere enhed. 1, 2, 3. Vi arbejder sammen med mange store virksomheder, her blandt andet Bestseller og Arla. Mine fremtidsplaner er foreløbig at blive her ved DuPont Management, da der stadig er en masse at lære for mig. Og så er der en masse nye, spændende opgaver fremadrettet.